Formningslæreren er på vej til skole, men midt i Jernbanegade standser han op. For min sanden om der er rejst det nydeligste plankeværk, der hvor banken skal bygge til. Det er jo som skabt til at male billeder på. Kan jeg vidste, om det var muligt at overbevise bankdirektøren om, at det lige var en opgave for 5. B. Man kunne da prøve. Jo, 5. B er selvfølgelig med på ideen. Vi bliver hurtigt enige om, at vores billede, som bliver 2 meter højt og godt 35 meter langt, skal fortælle en historie om de mange forskellige mennesker, der færdes på byens hovedgade. Og så tager vi alle sammen fat på at tegne de første skitser. Og senere at klippe figurerne ud, så de kan sammenstilles til et fælles udkast. End 3 måneder. Hvis man som 5. B er spist af med kun én formel, han vil være færdig på 3 uger. Tager vi nogle eftermiddagstimer og lørdag formiddag til hjælp. En model af plankeværket i en 8. størrelse lægges ud på gulvet, og tegningerne placeres løsligt. De sidste figurer klippes ud og lægges op, men der er meget at tage hensyn til. Nogle af figurerne skal helst høre sammen, for eksempel se ud som de står og snakker sammen. Andre passer ikke i størrelse til hinanden, og må derfor anbringes for skudt op eller nede på billedfladen. Og endelig skal det gerne være sådan, at der er en naturlig fordeling, en rytme gennem hele det lange billede, når man til sin tid lader øjet glide hen langs plankeværk. Og det tager lang tid, før vi når til enighed, og figurerne kan limes fast.
så må læreren lige vise, hvordan man arbejder videre med en forgrund og en baggrund i billedet. På gennemsigtigt papir tegnes figurernes omrids op, og vi kan så henne på vores pladser tegne det ind, der mangler. Men naturligvis må vi tage hensyn til, at vores naboer på billedet tegner. Den sidste fase i arbejdet med skitsen er farvesætning. Af praktiske grunde og for at opnå en helhedsvirkning på plankeværket, må vi arbejde med et begrænset udvalg af temperafarver, i dette tilfælde 14, som vi ikke blander indbyrdes. Selvfølgelig giver det problemer, som drøftes livligt, også når skitsen er færdig og ophængt til brodering. Henne i banken vil de nok gerne se, hvad det er, de kan vente at få malet på deres plankeværk. Så I må hellere gå derhen alle sammen og præsentere skitsen, både for bankens ledelse og for den lokale presse. Lørdag ved middagstid. Alt skal være parat til båndene kommer, for de godt 70 kvadratmeter plankeværk skal gerne males færdigt på cirka 4 timer. En del af gaden skal afspærres, og de mange dåser plastmaling, pensler og andet skal fordeles. Tegningerne er ved hjælp af en overhead-projektor overført til fuld størrelse på plankeværket, så de lige er klar til bemaling, når børnene møder op i malertøjet med spande og klude, ivrige efter at tage fat.
5. B er så heldige at have nogle meget hjælpsomme forældre. De er i forvejen holdt underrettet om hele forløbet og opfordrer til at komme med og være håndlangere, så det kan blive en festlig formningsdag for hele familien. Og dette er så det færdige resultat. Med venlig og 5. B.